Så er vi så kommet til Folehaven ved Hørsholm, lige ved siden af arboretet, hvor arboretet traditionelt lige siden starten har haft nogle forsøgsarealer. Og vi står her i et feltforsøg, hvor vi er ved at plante nogle abiskrydsninger ud. Og herovre ved siden af mig står der nogle abiskrydsninger helt tilbage fra 1935, som arboretets grundlægger Carl Syrk Larsen lavede i Forstbotanisk Have i Charlottenlund. Og lige siden arboretets start har krydsningsarbejdet, altså hvor man krydser forskellige træarter sammen, været en vigtig del, og det er det, vi ligesom stadigvæk prøver at fortsætte lidt. Det, vi har gjort i det her krydsningsarbejde, vi har gang i her, er, at vi har taget nogle forskellige abisarter og krydset sammen, og altså, vi har kravlet op i træerne og bestøvet med noget pollen og sørget for, at ikke andet pollen kunne komme til. Vi har høstet frøet, og vi har dyrket planterne i planteskole i 3 år. Og nu er så tiden så kommet til, at de er kommet til feltlokaliteten, hvor de skal stå de næste måske 60-70 år. Og den lokalitet, vi står på, er cirka en halv hektar, og vi vil plante de her forskellige planter ud, cirka godt 2.000, spredt ud over hele arealet. De vil blive plantet i et kvadratnet, således at vi kan analysere statistisk på det bagefter, og der vil være gentagelser. Det er jo forskellen fra et arboret og et feltforsøg, er, at i arboretet har du typisk ikke gentagelser, eller du har meget få træer, mens du i et feltforsøg kan have gentagelser og dermed bedre efterprøve dine videnskabelige hypoteser. Det sigte, vi har med de her krydsninger, det er som sagt, det er Abies norbeniana, nordmandsgranden, vores kendte juletræ, som vi prøver at krydse sammen med nogle andre nært beslægtede abiesarter, for at se dels, om der kan være nogle egenskaber inden for de andre arter, som vi kan bruge i vores juletræsforædling. Og så er vi så også interesseret i, om vi kan finde nogle hybrider, der egentlig vokser hurtigt, i og med, at der er en interesse for at have nogle hurtigvoksende træarter, som kan lave noget biomasse, som igen kan blive til bioenergi. Så der er ligesom to strenge på det her. Der er noget grundforskning, hvor vi kigger på, hvordan forskellige træarter kan krydses, og så kigger vi også på det kommercielle, om der er nogle ting, vi kan bruge i det praktiske forædlingsarbejde med træer.